I dag skal vi spille Man Eater, det gode gamle. To skal næsten lige berolige min fisk, fordi de har aldrig set en haj i levende liv før. Det kan godt være, de bliver lidt bange, når vi spiller det her spil. Åh gud, pas på bager! Der kommer en haj! Prøv lige at se den her flotte. Jeg havde lige en tussegalt i halsen, som jo måske faktisk er hajfød. Prøv lige at se ham her spiser. Prøv at se, han kan få stødtænder. Og altså i bogstavelig forstand, ikke elefantstødtænder, men tænder, der er stød i. Det er fuldstændig nuts. Vi kan også få et nyt decal, som om det var Need for Speed Heat, hvor vi lige giver ham et paintjob. Wow. Tiger Shark, buddy. Tiger Shark, det er rimelig blad. Prøv lige at se det her magnificent beast, jeg svømmer rundt med her, mand. Det der tiger skin, det er sådan lidt... Det er lidt overdrevet, synes jeg. Jeg synes, det var lidt mere stille og roligt og highfarvet før. Eller lige en skildpadde her, fordi vi kan. Enemy spotted. Enemy spotted. Der er nogle mennesker derude på en tømmerflåde. Hvorfor er de også det? Vidste du ikke? Didn't you know? This is shark infested waters. Hvis den her video rammer 1000 likes, så barberer jeg mig skaldet. Det er sådan et nyt goal, jeg har sat mig. Hvis jeg kan ramme 1000 likes på min video, så barberer jeg mig skaldet hver dag. Det må altså give noget motivation til at like videoen. Men nok om det! Fordi these guys, de aner ikke, hvad der kommer til at ske med dem. Og vi leger lidt med dem. Skubber lidt til den. Og I er rigtig ude at party, hva'? Jeg tager K-konen først! Nier med hende! Røst hende rundt! GG! Hvad tror I, der kommer til at ske med jer? Her er et gæt. Slå til den der. Joinks! Joinks! Hold da fedt! I er godt klar over jeres tømmerflod, den er ved at... Wow, han gav op! Og svømme ned i vandet! Det er en dårlig strategi, det der! That's a bad strategy! Der er en haj efter dig, og så vælger du at gå ned i vandet! Du er godt klar over, at hajer, de har det med at lege med deres bytte. You know this? Alright, GG. Nej, nu sank tømmerfloden fuldstændig. Oh man, that sucks. That sucks for you. Wow, det er noget blodigt rødt vand, vi ser lige pt. Alright. Enough goofing around. Vi kan jo fjolle med gak og løjer hele dagen. Men vi skal progress i the game. Yikes, en level 8 alligator. Kan jeg overhovedet klare sådan en? Det er faktisk ikke sikker på, at jeg kan. En level 8 alligator. Hej mod alligator. Hvem vinder den kamp? Okay. Han er i hvert fald... Slap af, han er aggressiv, mand. Hvorfor? Jeg tror ikke, jeg kan vinde kampen, når han er... Jeg var lige ved at blive filtreret ind i noget. Hvad sker der her? Hvorfor er han så aggressiv? Er det, fordi jeg ikke har en chance? Bro, jeg prøver. Never scared. That's my motto. Kom bare. Hvad er problemet? Huh? Hvad er problemet? Okay. Nej. Okay, dodge. Jeg kan dodge. Dodge. Og det er faktisk lækkert lavet, Johnny. Og jeg har ham i min mund. Jeg deepthroater ham, eller... Ej, det skal I ikke tage for god varte, jeg sagde der. Det mente jeg ikke på nogen måde. Au. Slå til ham. Okay, jeg er på den her. Vi skal dodge her. Dodge. Og jeg hoppede ud af vandet. Det var den mest dope manøvre nogensinde. Og her kaster jeg ham rundt i mit gab. Han er one shot. Eller er han død? Døde han? Han døde. Jeg fik ham. Jeg gik glip af det, men jeg fik ham. Jeg gik fuldstændig glip af det. Jeg så ikke. Hvem er det, der er i en flamingobåd her? Hvem er det? Okay, right. Har jeg ikke sådan noget sonar? Sonar. I see you. Scanner lige mit omgivelse. Det er ligesom UAV. I Modern Warfare. Og jeg kommer også på en killstreak lige om lidt. Spørgsmålet er, om jeg får en nuke, fordi at... Er I okay? Der er meget kød på hende der. Det må jeg altså bare sige. Du ser rimelig tasty ud. Kan du komme ned med? Hvem er det, jeg har efter mig her? Muskellungen. Stop med at være så aggressiv. Ved du ikke, hvem der ejer de her vand? Ved du ikke, hvem der er alfan? In these waters. Svømmehallens kongen. Det er ham her. Pimp my shark. Rød tiger daddy. Tiger king. Alright, så vi er på vej herhen, fordi der er et unexplored area lige her, som I kan se. Altså, hvad sker der her? Hvem er det, der er ude at lege på jetski? Ved du hvad? Jeg er lige midt i... Sorry. Men jeg er faktisk lige ved at undersøge noget. Så stop med at irritere mig.
Så det blå beam derinde, det er der, jeg har sat min undiscovered location. Er der noget derinde, som jeg kan komme ind til? Jeg kan jo overleve ganske kortvarigt ind på land. Ikke sådan super langt. Det her, undiscovered. Nå, det er måske under mig. Det er under mig. Det er under mig. Jeg vil løbe tør. Jeg vil dø. Alright. Så jeg tænker, det er fordi, der er noget, jeg skal ned af. Der må være en indgang nede. Se nu her. Nu kan vi komme derind af, tænker jeg. Vi har fundet et kloaksystem her. Ej, det er super creepy at svømme rundt derinde. Okay. Så vi skal der. Vi skal til højre. Det er bagved os i hvert fald, kan jeg se. En level 8 alligator. This I do not like. Hvad skal der her? Required adult? No, jeg kan ikke komme derind. Jeg er kun en teenage high. Ja, det er noget med alderdom. Jeg ved ikke. Det er en feature, jeg har i gamet. I midlertid, så er mørket faldet på. Og jeg tror faktisk, jeg har låst op for et nyt område herovre. Der fer jeg. Ren Tony Hawk. Golden Shores? Det er altså lækkert, det her. Nyt område her. Ligner sådan en rigtig luksuriøs ferieresort. Vi må nok heller lade være med at skræmme menneskerne fra videre sands. Men jeg kommer til at... jeg har så meget lyst til at pille hende der står ude i fronten der. Alright, de hygger den altså bare, ja. Wow! En mako hai! En mako shark! I level hvad? Den er røvhurtig! Okay. Måske jeg ikke skulle have været herhenne. Den er sygt hurtig jo! Jeg kan jo nærmest ikke nå at reagere, når den angriber. Den er røvhurtig. Oh my god. Den er nasty hurtig, den der. Jeg må få så juicy meget XP, hvis jeg rent faktisk slår den. Hold da ferie, den er 10 gange hurtigere, end jeg er. Den er god til at dodge. Jeg angriber den her. Kom bare. Jeg får sygt meget XP, hvis jeg nakker den her. Det må jeg gøre. Jeg tror, den er såret. Get over here, you little... Det var bare en guldfisk for mig, mand. En lille guldfisk. Hvor blev han af? Han er der. Han fløj bare ud i sådan 10 minidele her. Og jeg æder bare dem alle sammen. Jeg skal bede om det. Juicy XP, mand. Hvad skal jeg i det her område overhovedet? Der er en nummerplade, jeg kan collect. Der hænger op i luften der. Så højt kan jeg slet ikke hoppe endnu. Der er en lille skattekiste herovre, vi kan samle. Med nogle lækre ting. Lad os bare komme derhen. Nice. Så vi får sygt mange nutrienter i den her crate, og kan dermed upgrade. Så vi kan pimpe my shark endnu mere. Yeah! Der er godt nok ekstremt lavvande lige her. Catfish! En lille snack. Jeg ved ikke, om det er på level 10, jeg måske bliver adult. I kan se, jeg er teenager lige nu. Level 9 nede i højre hjørne. Det kan I i hvert fald se, når jeg æder ting. Come on. Hvad er det her, der ligger her? Hvad er det her, der ligger her, her, her? Nå, det er sgu da lige sådan et, okay. Don't mind if I do. Skal der hernede? Det ser helt gak ud, det her. Wow. What is down here? Hello? Det ser ud til, at der er en nutrientkasse her. Når den er herinde. Wow, de der havplanter, de ser... helt sindssygt. Random mutations aren't. Nice. They require large amounts of mutations. Kan jeg komme længere ind her, eller hvad? Okay, de her pindsvine koraller, de ser ret vilde ud. Er der mere for mig at hente ind, eller kommer jeg bare ud? Albino king mackerel. Okay. Lad os gå hen og slappe den med vores hal. Det kan ikke være en udfordring for sådan en tigerhaj som mig. Kom bare. Vi har den i vores gab her. Kaster rundt med den. Prøver i hvert fald. Det laver sygt meget skade, når man bare sådan har dem i gabet. Og bare flænser dem fra side til side. Det kan de altså ikke holde til. Til gengæld aner jeg ikke, hvor jeg er. Hvor kom jeg fra? Hvem er jeg?
meget forvirret. Jeg har en eksistentiel krise nu. Altså, jeg har den mindste anelse om, hvad og hvor og hvorledes. Jeg tror, jeg er lost. Jeg tror, vi skal have Siri på banen til lige at guide mig ud af det her, fordi jeg er helt, helt forvirret. Wow, nu er vi herinde ved de her pindsvin igen. Okay. Jeg tænker bare, vi skal ud herfra. Fordi jeg bliver psykopat forvirret af det her sted her. Aha. Men det er et vildt sted. Jeg elsker farverne, sådan helt selvlysende. Hey, har vi været herinde? Eller var det her, vi kom fra? Måske en grupper. Nej, det var helt sikkert ikke her, vi kom fra. En lille aftensmadsnack der. Tak skal du have. En hunter diver. Wow, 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 han skyder på mig. Han har kraftedeme en harpun med. Okay, jeg er ked af det. Der er ikke nogen, der skal skyde med harpuner på mig. Det er 100% sikkert. Nå, så siger man threat, det er rigtigt. Jo flere mennesker, man dræber i et område, jo mere threat får man. Og så til sidst, så sender de jo alle mulige crazy både og sådan noget efter dig. Det er lidt ligesom Need for Speed Heat. Så threat er, svarer bare til heat. Så til sidst, så sender de jo kraften med floden ud efter dig, for at plukke den der haj ned, der render rundt og terroriserer vandene. Så det skal vi være opmærksom på. Jo mere vi æder, jo mere sender de i vores retning. Jeg føler godt nok, jeg svømmer i cirklen. Okay, det var her, vi kom fra. De vilde, de her underjordiske gang. Oh my god. Wow, igen nu, level 12. Hvad laver du overhovedet hernede? Au, jeg har ikke været her, der var også en crate. Jeg slår ham bevidstløs. Au. Jeg skal ikke tro, du kan slippe væk i hvert fald. Du skal ikke bare gemme dig, Kost. Endnu en cache. The predatory scavenger is often quite content. Det er altså nice. On whatever wastes fall to the ocean floor. Det er vildt, vi møder sådan nogle hunters. Altså prøv at tænke at cave dive herinde. Det må være totalt nøjeren. Jeg er i hvert fald skidt i bukserne, hvis det var mig, der skulle cave dive et sted som det her. That is for show. Altså jeg er en haj, der lever under vandet, og jeg har nøjeren på. Nice. And we are out again. Sikke en rejse, vi lige var på derinde. Hvad er der ellers i området? Nå, der er flere cages der, end vi simpelthen ikke har fundet, sygt nok. Og der er mere undiscovered land herover også. Der er virkelig mange områder her, som vi ikke har set før. Level 12 hunters alligevel. Som har sådan nogle spydharpun ting med. Der er endnu en nummerplade. Men vi kan simpelthen, jeg tror ikke på, at vi kan hoppe højt nok til at få den der, kan vi det? Så skal vi i hvert fald dykke, og så skal vi bare sådan... Jeg tror ikke, jeg kan hoppe højt nok til at... til at komme op til den. Så skal vi sådan lunge. Kan jeg låse fast til den der måske? Den der. Så lunger vi fremad. Op. Jeg kan slet ikke få noget højde på. Selvom jeg kan double jump, ser det faktisk lidt ud til. Nå, men det jeg til gengæld kan, det er at hilse på ham her og sige, du kommer lige med mig ud i vandet. Og min threat den stiger. Min threat den stiger nu. Fordi jeg er en bad boy. Bubba Fondo and the Barracuda Boys were voted Port Clovis' best party band. Der er så mange, der bare står og fester her. Au, der kommer en hej. Kom her. Bare hop op på land og så bare terrorize them people. Jeg begynder at løbe tør for luft. Okay. Rolig nu, jeg er ikke kommet for at skade nogen af jer. Okay, måske nogen af jer er kommet for at skade. Nogle få af jer. Dem, der har masser af kød på kroppen, for eksempel. Dig der. Du kommer lige med mig herude. hvor hyggeligt. Hvor hyggeligt. Jeg kunne godt forestille mig, at de snart sender nogle bad boys ud efter mig. Fordi jeg begynder at tage livet af lidt for mange mennesker her. Så det er også forstå... Wow. Hvorfor er det også, I går ud til kanten, hvis ikke I vil dø? Det er lige nok det her, jeg kan få fat i jer. Det er lige nok det her, I bare bliver tykket ihjel, mand. Don't do it. Åh, jeg mangler luft, jeg mangler luft. Bare sådan en slatten fisk. Alright. Jeg tænker, at vi også lige skal tjekke det her sted. Det er en af de sidste steder, vi ikke har været. Hvilket jeg er lidt spændt på at se, fordi det kan jo være... Åh, de der makro har jeg. Fordi det kan være... Den hoppede også ud af vandet.
Fordi det kan være, det er vores grotto, hvor vi kan opgøre det. Jeg tænkte, der er vist nok sådan en grotte der, i hver område, i hver zone. Jeg har sejt de der albino king mackerels. Det er altså bare juicy nutrients til mig. Så lad os lige prøve at skulle det her, det kunne vel ikke være en grotto? Skulle det, kunne det, would det, mucochere, c'est soi? Der var i hvert fald et eller andet her. Ah, man skal virkelig være en adult shark til rigtig mange af de der ting der. Jeg er stadigvæk bare en lille teenager. Så jeg gætter på, at der kan vi ikke komme ind. Indtil videre har vi ikke fundet nogen grotto her, desværre. Kan vi highlight den der chest ting der? Ja. Hvor var den henne? Der! Den er jeg fuldstændig overset. Nutrients. Og nu der synes jeg så bare, at vi skal gå killstreak på den. Vi skal tage livet af folk nu. Fordi så vil vi have, at den næste shark hunter skal lukkes ud, som er hende der Bobby Bojangles, går jeg ud fra. Hun kommer ud og jager mig næste gang, at min threat den bliver for høj. Så det vi gør, det er, at vi bare cruiser lidt rundt her. Prøv at se, om vi kan finde et sted, hvor der er lidt mere tæt density af mennesker. Sådan lidt mere tæt befolket. Lad os sige surface her. Okay, hvad har vi her omkring? Lidt svært at se her, når der er aften. Men ja, det kunne også huske om, at det her område, det er sådan en havn eller sådan noget herover. Der kunne jeg godt... Det er simpelthen en golfbane. Åh, de er mange deroppe. Hvad hvis jeg bare går op, og så slap... Okay, never mind. Hvad hvis jeg går op, og så bare slapper til dem med min hale? Er det noget, I er interesseret i? Bare slapper dem alle sammen med min hale. Ned i vandet med jer. Det der, jeg kan æde jer. Jeg skulle vel aldrig lægge et menneske her. Nej, jeg fik ham ikke helt ned. Ja. Men han er i hvert fald knocked unconscious. Åh, min thread, ikke også? Den stiger bare så juicy meget nu. Jeg kan lide det. Jeg tager lige en til med den her. Hende der slår vi ned i vandet, tænker jeg. Slask. Slask. Ned i vandet med dig. Hvor bliver du af? Hvor bliver du af? Hvor bliver du af? Åh, nej, der kommer hunters nu. Wow, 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 wow. Wow, wow. Okay, der er mange hunters. Okay, vi bliver nødt til at dodge her. Au, au, au. Okay, der er mange. Okay, de er psykopat. Au, au, au. Okay, de er røv mange hunters lige pludselig. Og de gør røv nas. Jeg æder lige lidt snacks her, bare lige for at få lidt HP. Au. Jesus, man. Jeg er nødt til lige at tage lidt snacks her. Prøv lige at scanne. Nice, jeg fik en hunter. Det gælder bare om at få dem ned af vandet. Eller ud, ned i vandet. Ud af båden. Og så tykker vi bare. Åh, oh, dobbelt harpun. Au, au, au. Der er en hunter mere her. Wow. Og der er en makrohaj. Mega fedt. Vælter båden her. Prøver jeg i hvert fald. Jeg kan bare kun se deres silhuetter, der er bare helt mørkt. Okay, de gør røv ondt. De gør røv ondt, mand. Åh, for satan. De skyder simpelthen med spredehavl, de der harpuner, eller hvad? Ej, jeg er helt færdig her. Jeg må nødt til at gøre et eller andet. Jeg er så færdig her. Jeg skal have noget mad. Noget HP. Jeg prøver bare desperat at tage nogle catfish. Wow, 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 wow. Der er så mørkt! Jeg kan ikke se jer! Tag nu om der på båden. Det er en shotgun! Det skulle da ikke have puner. Det er en shotgun! Er så mørkt! Okay, nu bliver vandet rødt i hvert fald. Vandet er rødt. Vandet er meget rødt. Wow. De searcher efter mig for sindssygt. Jeg opsøger jer. I behøver ikke lede efter mig. Jeg er her. I behøver ikke at lede efter mig. Jeg skal nok lede efter jer. Yeah. Oh, Bobby Bojangles is hunting you.
Okay, vi skal have noget mad nu. The bartender Bobby Bojangles. Hun er en ordentlig... Hun har en trompet med. Nå, okay, og hun har en shotgun. Okay, hun har også en shotgun. Got it. Hun har også en shotgun. Au. Hun har også en shotgun. Jeg skal have noget HP her. Tak skal du have. Bobby Bojangles, I will not stop until I finish you. Okay, det er mig, der tager mest skade her i hvert fald. Jeg skal have noget mad igen. Jesus, Bobby. New evolution. This latest cycle of attacks will certainly be among the most infamous chapters in the long troubled history of human. Jeg ved ikke, hvad jeg lige unlockede, men det var noget sejt, tror jeg. Æder med ham. Okay, de går røvnæs. Løb. Æd en catfish, et eller andet. Hold nu ferie. Okay, jeg er faktisk næsten fuld HP her igen. Nice, jeg fik en hånd dernede. Jeg gør det igen. Jeg smadrer i hvert fald bare den båd her, mand. Okay, nu er det hele den her båd færdig. De kan ikke mere. Nice. Bobby! Where are you, Bobby? Okay, escape. Bare svøm hurtigt. Jeg er langs græsset. Go. Oh my god. Escape. Langs bunden. Oh, kom nu. Væk. Langs bunden. Searching. Whew. Jeg tror, at vi slap væk. Heldigvis, ja. Men sick and fight, man. Det værste ved det hele... Vi gemmer os her i trailerparken. Det værste ved det hele, det var, at jeg opdagede ikke... At jeg dræbte Bobby Bojangles. Jeg opdagede det ikke. Så min nye opgradering gjorde, at i stedet for at have en bedre sonar... Så har jeg 150 mere health, og de har svært ved at sparke mig af både, når jeg ligger på dem åbenbart. Jamen lad os bare lige upgrade det, så får vi endnu mere health, og bliver bare generelt mere beefy, det kan jeg godt lide. Hey, kan man have to organer? Jamen, så kan vi jo køre begge ting. Jeg kan have tre organer, om jeg har slet ikke så mange organer. Alright. Finder og hoved har jeg slet ikke låst op endnu her. Så there's a long way. Jeg er så tæt på level 10 til gengæld, så jeg tror vi får et eller andet episk snart. Den næste det er Pookie Paul, som er ude efter os. Men lige nu der skal vi herhen. Vi skal hen til Scaly Pete. Jeg ved ikke helt hvem han er, men vi skal hen til ham. Så lad os komme derhen. Jeg synes på en eller anden måde det er et rigtig flot spil. Altså man føler virkelig man er nede i sådan et beskidt flodområde som hej. Altså det er virkelig cool. Jeg er ikke så god til styringen. Jeg synes jeg gør mange af de samme ting. Jeg har ikke rigtig fattet det. Men jeg har også sådan lidt, hvis man går ind i controls, ikke også. Altså man kan bite, og det er sådan mere eller mindre det der står af attack ting. Så jeg tror der er nogle combos på en eller anden måde, men jeg kan simpelthen ikke huske det. Det er så langt siden jeg har spillet det. Så jeg gør bare det samme. Jeg hopper op og så angriber. Men jeg tror måske også man kan hive fat i en båd. Jeg kan bare ikke huske hvordan man gør det. Skal vi egentlig prøve det? En masse der bare hygger rundt her. Hvem lader vi lige være? Hvordan? Nå, der! Den highlighter jo faktisk kanon. Eller hvad? Nej, det er human, det der. Kanu. Ja, så kan jeg blive ved med at angribe den her kano her. Så det sidste synker den bare. Ja, det griner. Det skal jeg lige holde øje med, når de der hunter boats de kommer. For jeg tror altså også, man kan komme op på dem på en eller anden måde. Og mit threat. Okay, måske skal jeg lige tænke en lille smule over mit threat. Det er allerede virkelig højt. Men lige en anden ting, inden vi går hen og klarer den der quest. Jeg kan da egentlig se, at vi har sådan en ting her. Hvor er det henne? Landmark. De der landmarks.
de meget sjove. Det var lige her. Hvad fanden, det er en fisketravler, der kommer der. Okay, helt sikkert. Lad os lige tage det her. Hvad er det? Det er et sunket skib også. Det var der nogle stykker af. Sunken. Nå, der er simpelthen en skat. Sygt nok. In real life, the pirate was a genocidal monster who murdered and enslaved thousands. Så lige snart man kommer tæt på dem, så kan man se dem på kortet. Det er nice nok. Vi mangler kun to i det område her, ser det ud til. Jeg ved, hvad vi så låser op for. Af sjøv ting og sager. Nå, men lad os komme hen til ham der Scaly Pete. Og høre, om han vil have noget Scaly skeet skeet i hans hoved. Hvad sker der her? Hvem er Scaly Pete, og hvad skal vi med ham? Er der lige for mig? Jeg kan ikke engang huske, er der sådan en story? You stay up my daddy around. Spend a lot of time together. Ham der. We wasn't close. Han jager os. He was a shark gunner. That's all he was. If anybody were gonna catch the mega, it'd be him. Thought it was a government experiment. Got himself loose. Government experiment. Oh, he wanted that job. Wanted it bad. Found it once. Didn't catch it, no. What happened to your father? Huh? What happened? Look, Nå, hans far. Answer questions all day. Got work to do. Så hans far blev spist af os? Har han gaffetapet sin ryg sammen, eller hvad der sker her? Hans far blev spist af os, så derfor han har ham er Scaly Pete, han er nok ham i hele spillet, der er allermest like beef med os. Kyle LeBlanc, our young bull is the inheritor of a long family tradition, struggling to find her place in the world. Det er grineren. Så han har syg beef med os, fordi at vi har spist hans hans far. Visit the Golden Shore Grotto. Nå, nu har vi fået en grot herover også. Griner nok, det var det der nye område, vi var kommet til. Very nice, very nice. Jeg kan godt se, hvad der skete, hvis nu man finder alle de der landmarks i området. Om man får et eller andet collectible låst op eller sådan noget. Det kunne være ret sejt. Det kan jeg faktisk godt se. Well, looky, looky here. Og det er over vandet. Stickman. As with many social movements, en, der lige har lavet et fugleskramset. Sig mig gang, jeg ligger sgu da på land. Jeg vil have drukken her omkring, mand. Det her, det er seriøst det sidste sted, jeg mangler at udforske. Langs den her kyst her, så har jeg udforsket hele pissemøje af det andet. Lige her langs den her lille sådan fjordstrand her, der er nogle flotte huse, der ligger deroppe. Det er det eneste, jeg sådan kan se. And there we go! Hvad er det her for et lækkert område? New Evolution Shadow Teeth! Woo! Det ser fedt ud. Wow. Det poisoner ens target. Hey, plus jeg er blevet level 10. Det så jeg slet ikke, jeg var. Nej, nå, det er jeg også lige blevet. Nice. Jeg ved, at jeg lufter her, by the way. Så alle landmarks er simpelthen completed her. Det er da mega cool. Very cool. Lad os skynde os tilbage i grotten. Så jeg har både låst den op, fordi jeg er level 10, tror jeg, men jeg har også låst de der shadow teeth op. Hey. Jeg er jo kæmpe nu, mand. Jeg går fra teen til adult nu, måske. Ja! Yes! Det er fedt, det her, mand. On your own. Så nu har jeg låst op for rigtig mange af de der over Air Lunge level 2. Det vil også sige, at jeg kan hoppe højere og kan få fat i flere af de der collectibles. Nå, men jeg bliver nødt til at tjekke de her shadow teeth her. Der er bone teeth, bioelectric teeth, og så er der shadow teeth. De giver mere bite damage, og så laver de skade over... Nej, de healer mig, fordi jeg dræner blodet fra mine fjender. De er så onde ud. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg virkelig godt lide. Virkelig cool. Nice. Virkelig cool. Det går da pænt godt. Hvad med quest og sådan noget? Hvad vi skal... Og vi har simpelthen blåst op for et helt ny balje af quest nu. Fordi vi er vokset endnu mere. Der er en gylden grot, vi kan finde. Og der... Okay, der er alt muligt nu, vi kan finde. Så der er låst op for rigtig mange ting. Blandt andet den her nye grot, vi skal finde herover. Og alt muligt andet. Jeg kan hoppe højere nu. Det gør jeg altså. Det gør mig lidt interesseret i at se, om jeg kan nå nogle af de der plates. Prøv at se her. Eller hvad?
Okay, jeg synes ikke rigtigt, det fungerer for mig. Jeg synes ikke rigtigt, det fungerer for mig. Air lunge. Åh, jeg kan godt hoppe lidt højere. Lidt højere. I'm just a happy, happy, happy shark. Just swimming with my shadow teeth. How are you? Hold da fedt. Det er virkelig ked af, prøv at høre. Det skulle jeg ikke have gjort, og det ved jeg godt. Nu er vandet helt rødt. Det var simpelthen ikke... Prøv at se dem der. Hvordan kommer jeg derop, mand? Der er eddermame langt derop. Okay, hvis jeg bare prøver at sprint. Og så ved jeg ikke, så skal jeg op. Ah, men der er så langt derop, mand. Det kan jeg slet ikke lige se, hvordan jeg skal... få til at fungere. Er det mere tilløb, måske? Nu er der i hvert fald meget fart på. Oh my god, der er højt derop, mand. Men jeg var tættere på den her gang. Jeg så til gengæld også, at de, der kom de der target indicators. Som om, at jeg kunne op til den. Jeg ved det ikke. Okay, der er backflippet. Jeg backflippet op på land der. Hold kæft, den sølle hej, ja, mand. Det er helt sindssygt. Jeg går ud fra. Den er her, ikke også? Jo, den er der. Så jeg går ned på dybt vand. Sprinter. Og så siger vi op. Jeg var ikke i nærheden af den. Åh! Det var fandme tæt på det der, mand. Det kan også være, at den bare er for svær. Det kan være, at det er en af de der allersværeste, jeg har gået efter. Som jeg bare først skal få til sidst i spillet. I'm not sure. Men det giver mig altid altså et smil på læben igen. Bare lige at tage livet af nogle mennesker. Det ved jeg godt, det var ret sindssygt sagt. Men det gør det. Altså, det er det eneste, der kan gøre mig glad. Jeg tror, jeg har fået timingen lidt bedre, så gør sådan her. Okay, den der, den er jo endnu højere op. Der er ingen chance for, at jeg kan nå den der. Oh my god, den er højt op. Altså, jeg tror simpelthen... Det kan godt være, at jeg lige er blevet voksen. Jeg er lige blevet til en adult. Men jeg tror simpelthen, der skal være noget mere til. End det her, jeg har gang i. Det er faktisk ikke... Det er ikke helt dumt. Det er ikke helt dumt. Men jeg er blevet helt udmattet. Alt det hopperi. Nu vil jeg faktisk bare gerne hen og slagte nogle mennesker. I stedet. Det er mere min stil. Forstår jeg, hvad jeg mener? It's more my style. For eksempel this guy. Row, row, row your boat. Are the most common type of boat found near waterfronts. Jeg ved, hvor meget sådan en båd kan holde til. Det er bare med at slappe. Der er hul i hans båd, der står vand op. Wow, det er en langsom død, det der. Det er det altså. Det er en langsom død. Det er træls, når det sker. Det er det altså. Wow. Det er træls, når det sker. Well, thank you. So kind of you. Det kan være, jeg kan øve mig på dig. Det var du god til. Tak skal du have. Nice. Den var god. Hvad er det en partybåd derovre? De har det der for sindssygt. Ham der, der sidder helt op og hygger den af, ikke også? Hvad så? Hvad så? Hvad så? klassespil, jeg mener det. Det er fandme sjovt, mand. Der er mange muligheder. Jeg kan lige... Ej, okay, ham der. Ham der. Hvordan kan man stå der og fisk og regne med at overleve? Det kan man jo ikke. Det kan... Og så alligevel. Og højt derop. Okay. Han overlevede rent faktisk. Så tager jeg bare din bror her i vandet. GG's, my guy. GG's. Og kickflips. Kickflips, det kan den også. Alright. De begynder at søge efter mig nu. Jeg har vist slået lidt for mange mennesker ihjel. Det sker jo. Men jeg skal i hvert fald hen til den nye grot, vi har fundet herover. The Golden Shores Grotto. Sådan der. Og sådan bryder vi... Hey, der er også sådan en license plate. De er satme højt op, mand. Den her kan jeg tage, det kan jeg mærke. Så jeg går helt ned. Springer op. Jamen der. Det var tæt på. Det var som om, jeg gav op midt air. Og så den aller sidste gang, jeg trykkede på A, der skete det alligevel. Det var sindssygt, det der.
Okay. Damn, det er svært. Men jeg var faktisk sygt tæt på der, mand. Det er som om med den rigtige timing, så hopper den den der ekstra gang. Men så vil det jo egentlig sige, at jeg ikke kan gøre det, for nu er jeg blevet en adult, der kan hoppe to gange i luften. Men jeg skal i hvert fald have et tredje hop, hvis jeg skal nå derop. Så jeg kan nok ikke helt tage de der hisse i nogen endnu. Der skal jeg nok vente til at blive endnu ældre. Endnu større. Og så... Humans, I love you. Brugner du egentlig, hvis jeg bare sådan chiller rundt med dig her? Er det din arm, jeg har fat i? Det er det. Det er sådan en nederen måde at gå ud på. Bare bliver revet ned i dybet af en haj, der har dig i armen. Men det er også bare noget, du bliver nødt til at vente dig til. Fordi jeg er kommet for at blive i de her infested waters. Okay, så hernede skulle vores grotto være et eller andet sted. Jeg kan ingenting se. Hvor er indgangen til den her grot her? Jeg kan ingenting se. Nå, ja. Så kunne jeg ikke holde hende længere. Så var hun ligesom over det. Er det hernede, eller? Jeg kan slet ikke se den her indgang. Skulle jeg kunne se den her indgang? Og jeg kan ikke se den her indgang. Vent, skal jeg hoppe ned i den? Vent, hvad? Er der et hul her, jeg kan hoppe ned i? Nej, vel? Den er under mig et eller andet sted. Nej, ikke flere Mako Shark, dem gider jeg ikke. Okay, så jeg skal finde indgangen. Der! Der, selvfølgelig! Whee! Nice, så har vi låst endnu en grot op. Hvilket er pretty nice. Endnu en quest done. Find the Golden Shores Grotto. Skal vi kalde på ham der Pookie Paul? Er det vores sidste mission? Det er for Pookie Paul efter os. Han er blevet sparket ud af kystvagten, fordi han drak for meget. Oh, har vi nu også lyst til at få Pookie Paul efter os? Jeg kan da godt være lidt i tvivl, han lyder ret sindssyg. Alright. Vi... Den der make, den står simpelthen og venter på mig. Åh, den dodgede. Det er aldrig godt. Altså, de siger altid, at man skal slå først, og man skal slå hårdest, men... Men for helvede. Det er jo ikke nemt, når den dodger så meget. Det fede ved de her Shadow Teeth, det er, at de healer mig, når jeg bider den. Så healer de mig, hvilket er ret cool. Åh! Hvor bliver du af? Hallo? Hallo? Jeg kan ikke se. Der. Der. Åh, jeg har ham i munden! Som man siger, det lyder så homoerotisk, og det beklager jeg, men... Og det er ikke, fordi jeg er til den slags, men det er det, jeg har. Jeg har ham i munden. Jeg har simpelthen bare læberne omkring ham. Åh! Han har mig i munden! Vi uddeler simpelthen tjenester til hinanden. Kom nu. Dodge! Nej! Igen! Oh my god. This guy. He's a maniac. Jeg har ham. Finish him. And that's what you get, når du står og venter på mig, okay? That's what you get. Alright, lad os komme ind til kysten. Hvor har vi nogen? Lad os se. Der må der være nogen... Der er slet ikke nogen mennesker her, ude at hygge i deres yard. Det er da ikke sikkert. Er det en vulkan, der er derude i? Hold da op, der er det. Hey, der er en yard. Nice. Oh, jeg prøver at se, om jeg kan komme op og ligge på den. Det er så mega badass, når man gør det. Det er så svært. Det er nemmere sagt, end gjort i hvert fald. Jeg er faktisk så småt ved at give op på at komme derop nu. Hello! Okay! Jeg er simpelthen oppe på jeres båd her. Det håber jeg, det er i orden. Alright. Yeah boy. Jeg smadrer bare den her båd her. Jeg er ligeglad. Jeg bliver bare ved med at slå til den med halen. Bid i den. Altså, der er ikke nogen, som er i sikkerhed på den båd her. Prøv lige overvej, hvor meget ild der er i den båd der. I er gay, det siger jeg bare. Nå, kom du til at falde i båden? Jeg kunne godt tænke mig at spille baseball med dig, hvis det er. What the fuck? Nu kommer bare Kuda lige pludselig at forsvare menneskerne. What a loser! Hvor blev... Hey, hvad er det hernede? Nice. En crate. Det har jeg ikke set.
Jeg tænkte jo i hvert fald bare, hvis vi kunne increase vores infamy points der, at så kunne vi få tilkaldt ham. Så hvis bare vi bliver ved med at æde folk, så lige om lidt, så skulle han meget gerne komme og sige enough is enough, stop eating my people. Så det er det, jeg tænkte mig at gøre. Perfekt med den her båd her, det kan jeg lige at se. Der er en, der leger Titanic herude i snuden. Hvilket er dumt. Men det betyder også bare, at I er så nemme at få fat i, når I står derude. Og jeg får simpelthen så meget at spise. Og det er lækkert. Så nu søger de efter mig. Nu søger de efter mig. Det er så sygt, når man ligger heroppe på toppen af båden og bare smadrer den. Okay. Fun's over. Fun's over. Så er det sjovt, at i hvert fald forbi, mand. Okay, jeg fik en jæger ned. Det er fedt med de her shadow teeth, det er, jeg healer jo. Så selvom de rammer mig, så hvis bare jeg får en hunter revet med ned under vandet, så healer han mig, når jeg æder ham. Hvilket er sådan mega nice. Nier med dig, så. Så hvis vi kan komme op på level 3 i det her infamy-halløj her, så går det amok. Og det kan vi sagtens. Åh, prøv lige se, jeg er næsten i level 3 nu. Fordi jeg bare bliver ved med at tage livet af de her boys. Pas på! Oh my god. Uh-oh! Rookie Paul is hunting you. You love to see it. You love to see it. Så skal vi bare lige finde ud af, hvor han... Der var han. Wow, han spiller guitar! Han har en guitar, og han har... Lad mig gætte en shotgun. Det er en harpoon, det der. Det er ikke en shotgun. Hello, Pookie Paul! Hvor er du henne? Der. Jeg har ham! Han er i mit gab! Åh, han har meget HP, mand! Væk med ham. Level 11. Yes, sir! Infamy rank increase. Lad os se, om I kan følge med mig hernede. Nice. Goody. Så skal I i hvert fald tage jeres dykkerudstyr på, hvis I vil hernede. Hvilket I gerne må, men jeg kan ikke anbefale det. Det er lidt sjovt at svømme efter en haj ned igennem det kloaksrør. Det ville jeg ikke gøre, hvis jeg var jer. Jeg ville ikke gøre det. Sygt, mand. Vi får flækket nogle shark hunters her. Så det næste, det er Candyman Curtis. Infamy points stiger altså bare her. Det er rigtig lækkert, det er rigtig lækkert. Og vi fik også en level. Hvilket er rigtig lækkert. Det kører bare. Det er fandme lækkert. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I har set den her video. Jeg håber, I har nydt lige så meget, som jeg har. Eller i hvert fald bare i nærheden. Fordi hvis I har bare i nærheden, så har I hygget jer. For jeg har virkelig synes, at det her det var vældig, vældig bra. Vældig sjovt. Så tak skal I have for at se videoen. Og så ses vi igen i morgen til en gaming video. Kan I have det godt. Husk at like.